Hey, hvad så til os? Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til Grafikkort Classic Extra, I guess man kan sige det sådan. Det er den her video her, den skal ikke tage alt for meget seriøst af det, men for mit vedkommende er det faktisk temmelig seriøst. Tag i betragtning af, at hvis I så min Nuller News video, fordi jeg er desværre syg, så det er derfor, hvis jeg ikke lyder så godt, så det er derfor, jeg har muligvis fået forkølelse på grund af overanstrengelse. Så havde jeg begyndt at lave video omkring den her Radeon HD 5850 grafikkort til Grafikkort Classic. Men siden at nu der hvor jeg kigger på de 4-5 videoer, eller hvad nu end det er lige blevet til indtil videre, jeg har lavet, så synes jeg, at jeg svinger rigtig, rigtig meget kvaliteten. Der er nogle ting, som er med, som jeg har taget med, eller inkluderet i nogen afsnit, og så er der nogle, som ikke er med, og ja, sådan lidt hister her. Så derfor, jeg vil give jer en gylden mulighed til, for at I kan ytre jer om, med omkring Grafikkort Classic. Og inden du begynder at ytre dig, eller noget som helst, så vil jeg anbefale dig at se mindst 3 uafhængige afsnit af Grafikkort Classic fuldt ud igennem. Medmindre de tager over 10 minutter, men stadigvæk se dem fuldt ud igennem, før du ytrer dig, fordi der kan måske være en ting eller to, du kunne lære derfra. Men den her video her, den vil jeg umiddelbart bruge til forhåbentlig at blive bedre til næste gang, eller hvis der er nogen ting, som I ikke synes, I er tilfreds med, husk at skrive det pænt, trods alt, fordi jeg er ikke glad for folk, som skriver grimt til mig. Det tror jeg ikke ret mange her, by the way. Men jeg vil gerne bruge de kommentarer, der forhåbentlig kommer den her video til, at blive bedre til næste gang. For eksempel, som jeg fortalte jer i Nuller News, hvis du så kan se den. Well, du kan se den på min kanal. Så vil jeg prøve at øge kvaliteten med det her grafikkort. Altså ikke specifikt kun det, men sådan også til fremtiden. Så derfor, så vil jeg gerne gøre en kæmpe stor tjeneste. Og igen, hvis du er ny på kanalen, så må du bare gerne sådan læse kommentaren. Måske danne dig et billede af, hvordan de andre synes. Det er også okay. Men som sagt, jeg anbefaler, at du skal se mindst 2-3 afsnit af Grafikkort Classic, før du ytrer dig, sådan så du har en idé om, hvad det er, jeg mener. Okay. Reglerne er simple. Nævn 3 gode ting ved Grafikkort Classic. Det må være hvad som helst. Det kan være introen, der hvor jeg prøver at være sjov trods alt. Eller for eksempel kameravinkler, benchmarks, hvad for nogle benchmarks jeg laver osv. Og så går 3 dårlige ting, jamen det må være hvad som helst i videoen. Men husk, hold tonen ordentligt, ellers så vil jeg ikke validere det som seriøst, fordi at jeg snakker pænt til jer, og så snakker jeg også pænt til mig. Men tilbage til det igen. Skriv 3 gode ting med grafikkortklag, som det står lige nu. Skriv eventuelt 3 knap så gode ting, jeg vil ikke sige dårlige ting, men knap så gode ting, som I synes kunne blive bedre til næste gang. Og eventuelt komme med forslag til, om der er nogle ting, som eksempel fra lige præcis det der afsnit der, det vil jeg gerne have med i det der afsnit, og det der afsnit der, det mangler noget mere sådan historie, du ved, hvor man altså skal måske se lidt både positivt og måske lidt kritisk til mine ting. Og jeg skal kun bruge det her til at hjælpe mig selv, så jeg gør ikke det her for at provokere jer til at skrive noget negativt trods alt. Men ellers så håber jeg da, at I fyrer nogle kommentarer igen. I siger hvad som helst, det skal bare skrives i en ordentlig voksen professionel tone, og så modgodtager jeg det. Og jeg svarer måske et par af kommentarerne, men det skal I selvfølgelig lige understrege, hvis I gerne vil have et svar fra mig omkring det. Men ellers så var det alt for denne gang til, at jeg glæder mig til at se kommentarerne. Og igen, I fyrer sgu bare los, og ellers så ses vi til næste gang.